Cirka 1 ud af 1 million tilfælde sker der mutation. Det betyder, at koderne bliver lavet om. Det betyder også, at proteinerne bliver lavet om. Skadelige mutationer bliver først for alvor et problem, når de opstår i kønsceller og dermed kan gives videre til næste generation. Opskriften på proteindannelsen ligger i generne, også kaldet DNA. DNA'et deler sig som en lynlås. Der laves en kopi af DNA'et, som er mRNA. Det er en opskrift på det nye protein. Det går fra cellekernen til ribosomen. Aminosyrene transporteres til ribosomerne af tRNA. Ribosomerne fungerer som en maskine, der samler tRNA og mRNA for at danne et protein. Proteinet, der bliver dannet, er afhængig af mRNA-koden. Når proteinet er færdigt, slipper tRNA'et for at hente nye aminosyrer. Det hele gentager sig selv hele tiden. Alt dette kaldes proteinsyntesen.